Get in a claim, we are going to have a learn the bind through the day. Also subscribe to Elsa's YouTube for the high set system. Bye! Fucking bingo! Godmorgen alle sammen. Klokken den er 8:15, og jeg er så træt. Jeg skal virkelig skynde mig, fordi i dag der skal jeg ind på Splay til det der Splay Academy dag. Og så skal jeg til The Voice 2018, så det bliver også mega fedt. Så der sker sindssygt meget i dag. Yay! Okay, der er lige lortelys, men klokken den er lidt i 9, og jeg er faktisk sygt sent på den, men det er jeg bare altid, og det er fucking nederen. Sådan er, hvordan lærer man at være i god tid? Nå, men jeg skal i hvert fald bare op til bussen, som jeg også tror, jeg ikke når. Det er fordi, at vi skal være der inden før alle andre kommer klokken 10. Nå, vi er i hvert fald kommet nu, og vi står sådan lige ude i sådan backstage. Det er en af dem. Bingo. Jeg har ikke set dig i lang tid. Nej. Mit hår, det er fuck. Nå, og der er allerede kommet nogen, og vi skal holde sådan en oplæg, og så det bliver mega fedt. I skal 10:30. 10:30? Stress! Jamen 10 minutter. Ja. Ah! Hvordan det har været at få lov til at lave en kampagne sammen for... Villas og nu skal Louise og Villas på, så jeg blokker. Vi skal snakke lidt om sådan der, hvordan vi startede på YouTube, og sådan... Hvordan vi kom i gang med at lave videoer, hvordan vi gjorde det. Og som jeg starter, så var jeg 11 år gammel, og jeg sad og så nogle YouTube-videoer dengang. Det var sådan i 2013. Det var ikke så stort, det hele. Jeg har været meget med mine venner om at lave en YouTube-kanal, for jeg var lidt skeptisk med at starte en selv. Jeg var nok lidt bange for det her med at sådan, udstille mig selv ude på de sociale medier. Jeg var sådan, jeg var virkelig sådan nervøs for at starte sådan noget der. Men jeg tror, I bare nødt til at gøre det, og sådan overleve et tryk for, hvad andre sådan ting. Ja. Og så er det godt altid lige at have en makker, som I jo har. Så lige nu har vi været på, og vi har lige holdt oplæg begge to. Ja, tak. Så jeg synes faktisk, det gik ret godt. Villa siger, at vi skulle overrække en pris til det bedste sådan, tag team vennepar. Og det var så to piger, der hedder R og O. Så tillykke til jer, hvis I ser med. Og så vandt de så billetter til Guldtuben. Og de fik lige en hemmelig gave, jeg ved ikke. Ja, det skal vi lige bag så. Så nu er der pause. Folk, de står lige og tisser herude. Og vi sidder bare lige og slapper lige lidt af, inden vi skal... Hvad sker der nu efter, egentlig? Der kommer Villas. Jeg var efter pause. Jeg har lige aftalt et kollab, så jeg skal lave udspring. Hvad? Tidslinjen. Så nu har du lige lavet kollab med en af dem, der er der? Jeg skal lære at lave hovedspring. Kan du ikke lave hovedspring? Hovedspring eller udspring? Hovedspring for 5 minutter. Nå, jeg tror, vi... Jeg tror, du sagde udspring. Nå, vi skal også se, at nå, fedt, mand. Hej, Kau. Hej, Kau. I var herre gode. Tak. Tak, Elin. Kau er min søde manager. Ej, mand, nu er det agent. Agent. Hedder det agent? 007. Ja, ja. Nu gider jeg sgu ikke være manager. Agent. Jeg synes, agent lyder sejere. Hemmelig agent. Hun er min agent. Ja. Nå. Ja, det er fedt. Nå, vi er i gang. Eller der er lige pause. Alle sidder her. Er vi ikke søde alle sammen? Vildas, vi skal have dit hoved herover igen. Og så har man den der sådan super fede, helt nære kontakt til folk. Jeg kan sige, at den kanal, jeg har nu, den er fra 2009, men jeg har simpelthen lavet det så. Og helt anden på. De viser derudover, at deres tekniske egenskaber lige øjet. De bruger klipning til at gøre videoen sjovere og endnu mere underholdende at se på. De har virkelig løst opgaven flot, og derfor vinderne af Sonderlig Taxi. Og har derfor vundet en kontrakt hos Splay. Vi glæder os til at signe dem hos Splay og få dem som kollegaer. Vinderen er... Anna og Bertil. Okay, så nu har vi lige kåret vinderne og tillykke til dem, der vandt. Og nu skal vi skrive nogle autografer. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kan ikke se den. Jeg har ikke en afnævning. Den er så grim. Ej, okay. Jeg gider ikke. Jo. Jeg går. Nej, jeg gider. Jeg gider. Ej, Villas. Lyse, vent lige, kom. Nej, ikke filme mig. Vent, filme mig. Så er vi twins. Og til kaffe nu. Altså, det er lige, hvordan lærer. Yes. Jeg har tænkt mig selv.
Okay, det tog jo til at tage helium. Wow. Husk at subscribe Vilde Sommer på YouTube. Og vi stopper det. Subscribe mig på YouTube. Okay, hey guys. Det er lige meget tid senere. Jeg har fået gjort mig klar til The Voice 2018. Og vi kan se mit outfit. The Voice, det er faktisk fucking stort. Det er sådan kind of guldtuben, bare med musikere. Kind of. Okay, så mit outfit, det er egentlig bare helt sort. Som jeg bare har piftet op med nogle guldsmykker og sådan noget der. Så har jeg sådan en blazersæt. Slangeskinskoene. Og min slangeskinsjakke for Sadie Voltaire. Så ja, det her, det er mit outfit i år. Så jeg har egentlig lige bestilt en taxa. Der burde være her lige om lidt. Og så skal jeg bare blive kørt hjem til min veninde Emma. Som bor på Østerbro. Og ja, så opdaterer jeg lige lidt senere. Nå, lige nu er jeg kommet hjem til min veninde Emma. Og vi vil lige bestille en taxa. Vil du ikke sige hej? Nej. Så lige nu er jeg kommet hjem til min veninde Emma. Og vi skal til The Voice. Eller det har jeg sagt tusind gange. Men jeg tror lige, vi vil bestille en taxa, og så vil vi køre derind. Nå, lige nu der sidder vi i taxaen på vej, og vi glæder os rigtig meget. Ja! Nå, vi kommer ind i Tivoli nu, og vi bliver lige fulgt op på noget løber. Den er god. Hvordan går det ellers i din YouTube? Det går faktisk godt. Jeg er kommet godt i gang igen, og så står vi ude på NIMP. Godt! Hej Bex! Hej! Så vi er kommet ind på NIMP. Har vi ikke sagt det? Det kan jeg. Jo, nej, det kan jeg ikke huske. Bex er lige kommet. Jeg har lige været nede. Jeg har mødt sindssygt mange af jer, og det var mega hyggeligt. I har spurgt om billeder og alt muligt. Jeg skal bare møde jer, så ja. Og lige nu der sidder vi bare og hører Malte Ebert. Kom der engang med guld, dreng. Lige nu er klokken 23:35, og vi er på vej til afterparty. Lige nu er klokken lort om natten, og vi er på Mac'en. Det rimede os. Hvad er der med mig og min rim? Jeg tror, jeg bliver rapper. Ligesom ham der. Nej, han var ikke rapper, var han? Nej. Legit!